Der er bare fyldt med gode historier herinde, og gode historier i Bibelen. Og nogle af historierne kommer jeg måske til at ændre en lille smule undervejs. Vi har for eksempel syndefaldet her, hvor Adam og Eva spiser fra kundskabens træ. Og der kan man se den her store farlige slange, som den er jo ikke til at sige nej til. Så Eva tager et æble, og Adam får os. Og så kommer vi over på det næste billede herover, hvor vor herre har opdaget den. Og noget af det, jeg synes er charmerende, det er, at man kan se Adam der siger, åh, det var ikke mig, det var hende derovre. Og Eva siger, ej, det var ikke mig, det var den der store farlige slange. Og det er ligesom der, den er ikke helt så stor og farlig længere. Og på originalbilledet er den faktisk endnu mindre. Så der kan man bedre forstå, at det ligesom er set gennem vor herres øjne, at han siger, den lille orm der, det får mig til at hoppe på. Ud med jer. Og det kan man så se i det næste billede. Der bliver det jo så Adam og Eva får tøj på og bliver smidt ud af paradiset, og så skal de jo så leve deres liv på jorden, og Eva skal føde sine børn med smerte, og Adam skal dyrke jorden, som er hård. Men altså, originalslangen, den var noget mindre, end jeg havde lært den, fordi jeg synes, at for billedets skyld, så skal den ligesom fylde lidt mere, og det er jo heller ikke sikkert, at den kunstner, der oprindeligt lavede det her motiv i Grandfather Bible, at han havde den der tankegang. Først ser vi det fra Evas side, og så ser vi det fra vores herres side. Måske har han bare lavet en lille slange, fordi han synes, det passede bedre med størrelsen på slangen der. Det er ikke til at vide. Men nu er historien i hvert fald sådan her.